Jeg tror, det er vigtigt, hvis man har lyst og villigheden til at udvikle sig som håndboldspiller hele tiden, så er det, at man skal hele tiden finde nogle ting, som du ikke er god til. Jeg plejer lidt at sige, at det, der er svært, det er det, der er vigtigt. Så den dag, der er noget, der bliver nemt, så er det fordi, du kan det, og det ikke er lige så vigtigt længere. Så skal du finde noget, der er svært, og på den måde blive med at træne det og få det til at blive nemt igen. Og så går du bare videre til næste projekt. Så hele tiden finde nye projekter, du kan gøre dig bedre, og være villig til at lede efter de her ting, som du ikke er særlig god til. Og på den måde træne, fordi de ting, du ikke er god til, det er ofte også de ting, der er de vigtigste.